Vi trækker! Flere end 500 frivillige hjælpere trækker et gevaldigt læs op til og under Vilde Vulkaner Festival i Godsetårnets by Vordingborg. Tusindvis af børn samles til 3 dages musik og sjov på et område så stort som 15 fodboldbaner. I 2008 blev festivalen afholdt for 14. gang, og de frivillige har fart på. Også lederen af Vilde Vulkaner Festival, Frank Willumsen, har sit at se til i dagene op til festivalen. Der bliver bygget sådan en kanap ud på cirkusteltet, kan man sige, hvor der også er salg for, ikke også? Den venter vi med til senere. Der er mindre end 2 døgn til 6.000 børn ankommer til Vordingborg for at deltage i Vilde Vulkaner Festival 2008. Danmarks største børnefestival med masser af musik og leg og aktiviteter. Der er mere end 500 frivillige hjælpere, som har været i gang de sidste 14 dage på at gøre klar. Og vi er i gang med de sidste finpudsninger, og solen den skinner, og hele Vordingborg er helt op på beatet for at give børn og voksne et ordentligt drøn af en festival. Vi har institutioner fra hele Danmark, både jyske institutioner, bornholmske institutioner, sjællandske selvfølgelig, og masser af institutioner fra København. I år får vi også besøg af en delegation fra Lund Kommune i Sverige, som har lyst til at komme og kigge på os og se, om de har lyst til at komme til Vilde Vulkaner Festival 2009. Mere end 3.000 meter hegn skal sættes op. I infoteltet på legeområdet lægger børnene en sidste hånd på plancherne, som i 2008 har western-tema på plakaten. De skal også bare fyldes op, ikke også? Der blandes dunkevis af saftevand til de gratis saftoaser, og Vordingborg Brandmandsforening leverer tusindvis af liter vand. På Tivoli-området arbejdes med at gøre klar til de mange gæster. Området er blandt de mest populære med masser af karruseller. Den måske allervigtigste del, scenen, som er helt ny, bliver sat op med præcision og hurtighed. Mange klubber og institutioner og professionelle bands skal i de kommende dage optræde her. Den sidste skrue spændes, og med et lille hop er man klar til at hæve scenens tag. Scenen, cirkusteltet og cowboy- og indianerlejren står klar, og alle telte er nu stillet op på det store område. 2 glade piger glæder sig til festivalen. Jeg synes, Vilde Vulkaner er sjovt, fordi man kan lave så meget. Børnene kan stå og synge på scenen og kan være i Tivoli, og man kan lave så meget. Og der er ikke nogle store drenge, der kan komme og drille. De første breve venter. Dannebrog er hejst, og solen skinner. Vi står her og venter på børnene, der skal komme. Vi er fra Vordingborg Voldboldklub, og vi er blevet spurgt, om vi vil hjælpe med at få dem på plads på de teltområder, hvor de skal være. Den ene bus efter den anden ankommer fyldt med forventningsfulde børn. Fordi der kommer selvfølgelig også andre, som har samme problem, så vi skal helst ikke have for spredt. Ja, men nu skal vi er jo det vigtigste jo. Det er klart. Det er klart. Vi kommer fra en klub, der hedder Valøklubben, som består af 2 klubber, Ellehallen og Fritidsgården. Og vi har, hvad har vi med? 123 børn har vi med. Det varer ikke længe før drengene får gang i fodbolden, og pigerne øver dansetrin. Jeg glæder mig rigtig meget i dag til at være der. Når vi har fået sat teltet op, så sætter vi os lige ned, og så får I de praktiske ting. Så der er ikke nogen, der stikker af. Er det en aftale? Ja! Omkring 800 børn ankommer med særtog og modtages af Vordingborgs prins Jørgens garde, som skal ledsage dem op til festivalpladsen.
Vilde Vulkaner Festival 2008 er klar til den officielle åbning. Er I glade? Og I er kommet godt frem. Og til alle jer, der står dernede bagved, kom herop til os. Hvor er det godt, I kunne komme. Jeg har et par brugte gummistøvler fra sidste år. Er der nogen, der savner dem? Til at byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen, der har vi inviteret Vordingborg Kommunes borgmester, Henrik Holmer. Hvor mange af jer var med sidste år? Ved I hvad? I skal have lige så meget vand i år, som I fik sidste år. Men det skal være inde i kroppen, fordi de har lovet solskin fra nu af og så til på fredag. Så I kan rigtig glæde jer. Flere end 50 klubber og institutioner har tilmeldt sig sceneoptræden med dans, sang og livebands. Vi er dogne pædagoger, vi er huler i en træ. Lange baner elsker vi. Vi er allerbedste venner, men vi kan også være værste fjender. Hej, jeg hedder Julie, og jeg er på Vilde Vulkaner, og jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Og jeg har allerede fået nogle nye venner, og de er rigtig søde alle sammen. Og det er rigtig hyggeligt at gå rundt og tale, ikke? Og så synes jeg, det er en god idé med, at børnene kan stå op på scenen og synge lige hvad det vil, selvom det ikke altid lyder lige. Jeg hedder Nicoline, og jeg er også på. Jeg synes, at være på Vilde Vulkaner, det er rigtig sjovt, og man kan gå rundt, som man vil. Som Julia sagde, man kan komme op på scenen og danse og synge. Og så er der en masse aktiviteter, og det er bare rigtig fedt at være her. Ja. Synge som en anden, noget fra High School Musical, og så skal vi have nogle bagdanser på, med nogle pangponger og sådan noget. Jeg synes, det er rigtig fedt at være på Vilde Vulkaner. Der er musik i lange baner, og ja, det er fedt. Hej, jeg hedder Amalie, og jeg er også på Vilde Vulkaner, og jeg synes også, det er rigtig fedt, at børn de kan komme op og synge på scenen, og der er også mange boder. Og nu går mig og Vibe så rundt i underbukser og så undertrøje, så det er meget fedt. Hej, jeg hedder Frida, og jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt at være på Vilde Vulkaner, fordi så er man også fri for alle sine søskende og alt det der. Og så kan man også gå helt, altså man må ikke gå alene rundt. Men jeg synes bare, det er sjovt at være her. På legeområdet findes rigtig mange aktiviteter.
Yes, yes! Så skud din tur. Flot. Sådan. Og værsgo. Jeg faldt. Skal jeg lave et til dig? Ja, tak. Hvad skal der stå på det? Til mor. Hej. Jeg må tage Sidst på dagen overtager professionelle bands den store scene. Børnene vækkes, da det er tid til morgenmad. I Islingehallen står den bestilte morgenmad, blandt andet 6.500 liter mælk, klar til de ventende børn og pædagoger. Vi kan se, hvad vi har her. Hvad nummer har vi? Lidt morgengymnastik før morgenmaden er måske ingen skade til. Lad os se til jer. Franskbrød med pålægchokolade. Der skal hentes vand, og ansigterne beskyttes med solcreme. I boderne er der livlig aktivitet. Nej, I 3 betaler sammen, og jeg betaler for mig selv. Der er folkevandring til Tivoli-området. Jeg synes, det er helt vildt sjovt, og det er helt vildt morsomt. Det er snart frokost, så det er tid til at styrke appetitten med en candyfloss. Der skal også lidt til mig.
Maden laves på 6 store mobile komfurer, såkaldte gulaschkanoner. Og så holder I pause indtil. Tallerkener er fundet frem, og de flere end 6.000 deltagere er klar til at fylde maverne. Ikke længe efter står børnene igen klar ved gitterlågerne, men nu for noget helt andet. Der var nogen, som ikke kunne få nok vand. I disse dage er svømmehallen kun åben for festivalgæster. Og på scenen spiller Anna Daly. Så giver jeg lige håndtryk hele vejen ned. Goddag. Tak for i dag. Det var rigtig hyggeligt. Har I det godt? Har I det rigtig godt? Det lyder dejligt, så går det ud med god vand. Den kommer der. Op med hænderne. When I say hip, you say hop. Hip, hip. When I say hip, you say hop. Hip, hip. Hvor mange her i Vordingborg synes, jeg er en supernar?
kraftigt!